Værsgo. Så går vi ind. Vi skal ind og dække op. Ja, gør det. Man sveder mere, og man har det bare mere sjovt, end at sidde og skrive. Godt dækket op. Så er det vores. De er tvunget til at samarbejde. De er tvunget til at kommunikere og få det til, at de har det sjovt, at alle rører bolden. Så det er ligesom nogle spil, som er lidt genkendelige, og så alligevel med nogle regler, der gør, at vi får alle med. Vi tror virkelig på, at de her ting kan gøre noget ved at bringe generationer sammen også, men også det med at bringe mennesker sammen. Vi har flere strategier i forhold til både at eliminere ensomhed, men også at bringe generationer sammen, og der passer holdspil jo i virkeligheden rigtig, rigtig godt. Alle skal røge, når alle har røget bolden. Hvis det er, så får I en så kommer bolden over til det andet hånd. Man kommer ud og rører sig sådan. Og så man ikke bare sidder derhjemme, men over i skolen og laver lektier, sådan, det er sådan befriende-agtigt.